Crazy Cuda. Crazy Cuda. Slip så. Stærkt, mand. Var der fisk? Der er mange herinde. Ja, vi står inden langs det her. Ja, næsten ved. Ja, ja. Der står en kæmpe stim den top. Hvor langt væk er du? Ja, lige ude for mig. Lige ude for mig. Det er sjovt, det er der, jeg synes godt. Hvad farve er den? Altså, grønlig-agtig. Crazy Cuda. Den er kroget i øjet. Så. Ej, det var dog flatfiskstand. Det er en finere, det her. Det er en bedre. Nødfaldsfisk. Med en pæn størrelse på. Tror jeg. Ui, der hoppede den. Men det var en falder. Den var ikke så stor. Det er der, hvor jeg er nødt til at skifte. Der er i hvert fald fart på her.